Her på Gamstrup dyrker vi rigtig mange forskellige grøntsager. Vi dyrker rigtig mange forskellige kartofler, forskellige sorter, der lige præcis passer til årstiden, så man får den rigtige kartoffel på det rigtige tidspunkt. Det er helt vildt spændende, at vi kan have det sjovt samtidig med, at vi kan faktisk efterlade en jord, der er bedre end dengang vi startede.